Velkommen til Det Hele Handler Ikke Kun Om Dig. Et podcast om, hvordan vi som mennesker former til samfundet omkring os. Mit navn er William, og i dag dykker vi ned i noget, vi alle tænker over, nemlig identitet, selvopfattelse og sociale forventninger. For hvem er jeg egentlig, og hvem bestemmer det? Det er let. Hvad er identitet og selvopfattelse, og hvordan udvikles de? Identitet er det, der gør dig til dig. Det handler om dine værdier, holdninger, roller og tilhørsforhold. Selvopfattelse er dit eget billede af, hvem du er. Men vi bliver ikke født med en fast identitet. Den formes gennem socialisering. Altså alt det, vi lærer af vores familie, venner, skole og ikke mindst sociale medier. Jeg har en teori. Ifølge sociologen Anthony Giddens lever vi i et samfund, hvor vi hele tiden reflekterer over, hvem vi er. Vi vægter os selv, og det er både en frihed og et pres. Del 2. Normer og sociale forventninger. Men hvad nu, hvis vi ikke opkværer os selv? Normer, altså uskrevne regler, og sociale forventninger påvirker os mere, end vi tror. Vi lærer fra vi er små, hvordan vi bør opføre os. Og hvis vi afviger for meget, risikerer vi at blive udstødt. Derfor kan vi komme til at forme os selv, så vi passer ind, også selvom det ikke føles 100% ægte. En mere teori, jeg har om det her med normer og sociale forventninger, det er, at Bourdieu taler om habitus, de vaner og erfaringer, vi tager med os fra vores opvækst. Altså hvordan vores forældre har lært os at gøre ting, som præger vores valg af identitet. Del 3. Sociale medier og identitet. Unge bruger i dag flere timer dagligt på sociale medier. Det påvirker selvbilledet enormt. Vi sammenligner os med andre med deres perfekte billeder af livsstil og succes. Også selvom vi godt ved, at det ikke altid er ægte. Så påvirker det, hvordan vi føler os, og hvordan vi fremstiller os selv. Tag et eksempel. Se på Instagram versus virkeligheden, eller hvordan likes og kommentarer kan føles som en bekræftelse på, at man er god nok. Del 4. Når samfundet og individualitet clasher. Nogle gange vil vi noget andet, end det samfundet forventer. Måske vil du gå en kreativ vej, selvom der er pres for at tage en akademisk uddannelse. Eller måske føler du dig anderledes, hvis for eksempel din kønsidentitet eller kultur møder modstand. Her opstår konflikten mellem individ og struktur. Et teori til det her, som jeg også har fundet, det er at tale om kulturel frisættelse. Vi har mange valg, men vi har også selv bæret et ansvar. Del 5. Identitet i forskellige kulturer. I nogle kulturer er det vigtigst at passe ind i fællesskabet. I andre handler det mere om at skille sig ud. Det påvirker selvfølgelig, hvordan man opfatter sig selv. Det gør for eksempel noget, hvis man er opfostret eller får sin opvækst i en aboriginal familie i Australien. Der kan det selvfølgelig være, at de opfører sig anderledes og tager forskellige valg. Måske også har nogle ritualer, som gør, at du vil tage nogle andre valg. Kollektivistiske kulturer, f.eks. mange asiatiske eller mellemøstlige samfund, i stedet for australisk, ligger vægt på vi. I Vesten handler det oftest om mig. Del 6. Det hele handler ikke om dig. Det her citat lyder lidt koldt, ikke? Men i samfundsmæssig kontekst minder det os om, at vi er en del af noget større. At samfundets sammenhængskraft kræver, at vi ser ud over os selv og tager ansvar for fællesskabet. Det handler om solidaritet og respekt, ikke bare selvrealisering. Del 7. Kan man være sig selv i et normstyret samfund? Det store spørgsmål til sidst. Kan vi egentlig være os selv, hvis vi hele tiden tilpasser os? Måske er svaret både ja og nej. Vi påvirkes hele tiden, men vi har også mulighed for at reflektere, vælge og udfordre normerne. Autenticitet handler ikke om at være fuldstændig uafhængig, men om at finde balancen mellem tilhøre og være ro eller tro mod sig selv. Yes. Vi har lidt mere, vi kan gå over. Så hvad er identitet og selvopfattelse, og hvordan udvikles de? Både identitet og selvopfattelse er noget med dig. Det handler jo ikke om, hvordan andre opfatter sig omkring dig. Det handler om, hvordan du kan kigge dig selv i spejlet og tænke, hvad min identitet er, og hvordan man selv opfatter sig selv. Hvilken rolle spiller normer og sociale forventninger for, hvordan vi opfatter os selv? Nu vil jeg give et eksempel med, at hvis nu din mor, for eksempel din mor taler din storebror og siger, wow, jeg var hele tiden 12-taller, og wow, han er virkelig så god, så kan den forventning for, at du sætter for dig selv, at du skal få 12, det kan gøre, at du både bliver nervøs, eller tror, at du ikke er god nok.
Og det er bare noget, vi overhovedet ikke vil have. Vi vil hellere have, at du er glad for den karakter, du får, og at du prøver dit bedste. Hvordan påvirker sociale medier unges selvbillede og identitet? Som jeg også talte lidt omkring før, med at der er altid et perfekt billede på Instagram af den perfekte livsstil, og de perfekte biler, og de perfekte kærester, og alt det der. Men man ved aldrig helt, hvad der foregår bag skærmen. Så det kan godt være, at det de fremstår med, det er noget positivt og noget. Men de har et fake image, hvor de prøver at vise, at de er perfekte, og de har et perfekt liv. Og det prøver andre så at one-uppe. Altså de prøver hele tiden at være bedre end andre. Og det skaber det her unge selvbillede og identitet på sociale medier. Det bringer også over på næste, men i stedet for det andres sociale forventninger, nu tænker jeg mere på samfundets forventninger, men det kan komme i konflikt med individets ønsker. Så nu hvis samfundet, for eksempel i Amerika, ikke være forskellige grupper til at være forskellige steder, så kan det være, at individet ønsker, som har for eksempel, der er mange, der ikke gider have meget pride protestationer i Amerika, men det er jo individet, der ønsker det. Det er jo dem, der går op til staten og siger, hey, kan vi godt få et permit til at lave det her? Så er det jo samfundet, der skal bestemme, hvad de laver. Så er en mere, det bliver den sidste, inden vi lige siger hurtigt farvel. Hvad betyder udsagnet? Det hele handler ikke om dig. Det betyder om, at både i samfundsmæssig kontekst og alle mulige andre, det betyder, at du altid skal tænke på, hvad de andre har det. Du skal ikke bare tænke, der er flere forskellige tal her på. Du skal ikke bare kun tænke på dig selv. Men det andet er også, at du også skal tage rundt om andre. Du skal tænke på de næste. Du skal give næste kærlighed. Og du skal vise omsorg selv for folk, du ikke kender. Hvis der er en, der ligger og... For eksempel, du vil jo aldrig ligge en person, der er i gang med at tage kvæle på et stykke kød. Du vil aldrig bare lade ham dø i gaden. Du vil altid gå og hjælpe. Men derfor, det hele handler ikke med dig. Man skal altid være fremadvendt. Være en udånder, ikke en indånder. Du skal stå op ad dagen, trække vejret ind og tænke, det er en perfekt dag. Jeg går ud og lave noget. I stedet for at være en udånder og tænke, det her, det er bare irriterende. Yes. Tak fordi du lyttede med til det hele handler ikke kun om dig. Husk, din identitet er ikke statisk. Du skaber den hele tiden. I mødet med andre og med dig selv. Hvis du kunne lide episoden, så del med en ven, eller lav din egen refleksion over, hvem er jeg, og hvorfor er den jeg er? Er det grund af mine forældre? Eller hvad kan det egentlig være?